kigger måske på fjerde, kan jeg tænke, hva'? Ja, tak. Må jeg lov igen til at røge min pibe? Ja. I ser ud til at være et par flinke fyre, I to, hva'? I kan nok klare sådan en rejse alene, hva'? Ja, og pas på lillesøster. Du er lillesøster, ikke? Ja. Jeg glæder mig til at se her i huset igen. Tror du, Georg kommer og henter os? Ja, selvfølgelig. Ja. Nu sikrer det en masse overraskelser til os igen i år. Georg! Georg, vi skal afsted! Nej, så må hun være sur. Så kører vi to i hvert fald. Hej, har du en god tur? Udmærket. Vil jeg godt køre vognen?